Hey guys, velkommen til endnu video. Jeg stod lige ud med at lave Team Speak. Jeg var for så dum, jeg var. What? Jeg var så dum at lade være med at gøre det. Så, men ja. I dag spiller vi Survival Games episode 5, mener. Og grunden til, at der er mange Survival Games videoer her pt, det er fordi, hvad hedder det, Random Faction, hvad hedder det, FreeCraft MC, der er jeg uvenom owneren, så jeg har ikke sådan lyst til at spille derinde. Så, ja. Så hvis nogen af jer har en god IP, slash en god server, god faction server, hvor der er mange players, ikke sådan bare 5 players i gennemsnit, om dagen, altså. Så må I rigtig gerne, så I velkommen til at lægge sådan en ultimate design, eller hvad det nu er. Jeg skal nok tjekke den ud. For grund af, så får I sådan et, lidt flere spillere, måske, hvis jeg laver nogle videoer derinde. Men ja. Lige nu der sidder jeg og venter i 1 minut og 10 sekunder på at kunne komme i gang med en bane med 48, som er EU 50 på MC. Nej, jo, nej, nu skal jeg. EU.mcsg.in, det er IP'en. Den vil også stå på skærmen nu her. Nok heroppe i hjørnet, hvis nogen skal være tvivl. Så ja. Men jeg tror bare, vi ses en gang. Vi kan lige starte med at se her på, hvorfor nogle, hvad hedder det? Okay, det bliver Vote 8. Jeg voter på Hungry Hills, som jeg altid elsker. Men ja, vi ses lige om lidt. Ja, tilbage. Så på C-chatten, så er den lige talt ud. Og der er 30 sekunder. Jeg kender det her map ret godt, nu skal jeg se. Det er, hvis bagud jeg skal gå, det er north. Det er ikke den vej, der. Det kan jeg da sige. Eller er det? Jeg går north bagefter. Men først og fremmest skal jeg lige ind til midten for at loot nogle kister, og vi er 46 in game. Og jeg har mistet en del point, som ikke er så dejligt, men jeg er nede på 700 point eller sådan noget, og nu skal jeg se om jeg kan og hvis mikrofonen er ret dårlig nu, så er det fordi, jeg ikke ved det, nå. Jeg bruger det samme gamle, jeg har ikke lige fået købt en ny endnu, desværre. Undskyld for det. Og masser af starterstof, dejligt, dejligt. Så går vi nord. Og jeg kan godt lige mærke, at jeg ikke lige havde den på. Den ene øre, ting. Og jeg så lige, fordi inden jeg nåede chancen af, der var en kiste her. Okay, det kunne jeg ikke nå. Men ja. Jeg starter bare med at løbe ned her, og får nok lootet nogle kister. Og som I nok ved, så klipper man normalt ikke svare game, så jeg har ikke tænkt mig at klippe. Og der er en kiste over. Den går efter. Men ja, også en anden mega fed ting, det er, at vi er rundet 300 subscribers, guys. 300 subscribers, det er virkelig meget. Det havde jeg overhovedet ikke regnet med, det ville ske på noget tidspunkt, da jeg startede. Altså, jeg blev så sygt glad, da vi bare havde 60. I kan ikke... Altså, I kan slet ikke forestille, hvor glad jeg faktisk blev, da vi bare fik 60. Og så nu med 300. Guys, det er sygt. Mange tak. Mange tak. Jeg er virkelig taknemmelig over for det. Så ja. Vi plejer, altså hvis nogen er nye her på kanalen, så vil jeg gerne lige sige, jeg uploader normalt dagligt, i hvert fald i hverdagene, der uploader helt sikkert dagligt, så nogle gange kommer det i weekenden. Ikke altid. Fordi der er det der, jeg nogle gange, filmer, slash uploader, slash trenderer på forhånd. Det gør jeg nok til de første 2 eller 3 dage nogle gange. Og så tager jeg den bare derfra og sådan filmer dagen før. Så hvis der er sådan, ja. Det er jo så det. Nu gider jeg ikke køre mere rundt i det. Men ellers, guys, mange tak for 300 subscribers. Jeg er virkelig glad for det. Lige nu har jeg faktisk 302, og det er en... Wow. Væk fra ham. Og jeg skal her. Men ja, lige nu har jeg faktisk 302. Jeg tror, grunden til, at vi faktisk nåede op på de 300 i dag, det var fordi, at den mand i hjælp, han gav mig lov til at linke, hvis I ikke ved, den mand i hjælp, så kunne søge efter det, fordi han er en virkelig, virkelig fed YouTuber. I burde tjekke ham ud, I burde det. Okay, lad os her. Jeg skyder ham. Oh, shit, mine skills, guys. Woohoo! Fuld jernarmor, guys. Damn! Lad os se, så tømmer vi bare lige vores ryg her. Jeg ved lidt dumt at gøre sådan der, men ja, altså det var virkelig skills. Jeg er ikke lidt... Jo, jeg tager lige fedt den der. There we go.
Åh, yes! Okay, hvor mange point fik jeg? 67, som er ret meget. Men jeg ved ikke, om I bemærkede, men jeg har skruet ned for lyden i den episode, det har jeg husket. Så ja. Og en god idé til World Games, det er selvfølgelig at tage, hvad hedder det, tage maden hver gang. Jeg skal se, at det kan jeg godt lave noget. Ja, det kunne godt. Uden at hoppe endda. Men ja, lige nu spiller vi op i vores egen texture pack. Der er ikke lavet så meget ellers på den, men... Den er fed nok lige nu. Den er fed nok. Og der er faktisk 7 spectators og 17 tilbage, så... Jeg regner med, at det har blivet et godt game. Jeg tror faktisk allerede nu, jeg har lyst til at uploade den uanset. Så hvis det bliver en lille kort episode, så får jeg klippet noget blitz ind, som... Jeg er godt til at fylde ud nogle gange. Men ja. Lad os se her. Nu skal jeg bare lige rende rundt og lede efter en kiste. Ja. Og det jeg gør her, jeg trykker F3 og A, og det er så et reload chance. Og det, altså hvis det nu er det der, sådan, du har ikke loadet derovre, men lige nu der er den sat til, at jeg kan det. Nu er det så langt, nu skal jeg passe på. Aktivere. Okay. Så de vil have mig til at skyde igennem der. Nå. Og jeg ramte fandme. Artery channel på. Fuck mine skills. Der kan vel bare bugge igennem. Eller hvad? Nej. Jeg tager så chancen her. Og hvad skal jeg ramme det? Ej, det... Come on! Jeg ved ikke, om det er det tilladt, men der er det i hvert fald følger mig. Come on! Undskyld, jeg taler lige nu, men det er fordi, jeg fokuserer på det her. Ej, men altså... Yes, yes. Okay, der var lidt mad her, og lidt af hvert. Bang, bang, bang. Så skal jeg... okay. Hvad er det der? Okay, ikke en skide. Så er der bare ud igen. Og undskyld, hvis ikke er tilladt, men sådan er jeg. Så må vi bare håbe, der ikke sker noget alvorligt for det. Hvis ikke er tilladt. Men det er jo så meget, så... Men ja, lige nu der kører det faktisk ret godt, fuld jernarmor og et stensvær. Og det er sådan omkring starten, så ja. Yeah. lige nu løber jeg rundt og leder efter folk for at få skudt dem. Jeg har 10 bile, som er nok. Lige nu der leder jeg faktisk efter 4 også, samtidig fra kister selvfølgelig. Eller, hvad hedder det, eren skulle jeg sige. Eller kyllinger, som dropper 4. Eren, what? men jeg har også en anden ting. 300 subs, det betyder jo på en måde, at jeg næsten skal lave en special. Og hvis så skal det, ja, det er ikke sagt endnu, at jeg skal det, men hvis, så må I meget gerne skrive i kommentaren, hvad I synes, jeg skal lave som en special. For jeg er sådan lidt lost omkring, hvad jeg skal lave som en special. Jeg har ikke lyst til en livestream, jeg har ikke lyst til en livestream, der trækker, eller jo, jeg kan godt prøve det, men det bliver ikke simpelthen special. Men sådan noget andet eller sådan noget. Det bliver nok ingen server. Men som jeg ikke kan huske, om jeg uploadede den episode, men som jeg nok talte om i en anden video, så er der jo, så er der jo reklamer på videoerne, og det, altså det er kun i starten, og ja, det er så det. Og grunden til det er for eksempel, at nu er jeg i gang med, eller mig slash Jens, i gang med at spare op til at kunne køre en Minecraft-server. Fordi jeg har simpelthen ikke penge til sådan noget. Jeg er faktisk totalt flad lige nu, altså, med penge. Altså, der bruger jeg nok YouTube-pengene på det, så ja. Yeah. Det mener jeg talt om i den sidste episode af Survival Games. Så hvis I gerne vil høre mere om det, så må I gerne smutte derhen og kigge. Ja. Yeah. Lad os se her, hvad er det her for noget. Det er noget, der gør mig bange, det kan jeg da sige. Så det vil jeg ikke pille med. Men ja, jeg kan godt lige skrue lidt op for min running distance, for den er fandme lav. Jeg tror 8 er fint. Der vi går. Jeg satte min maksimum til 200 fps, som ikke gør noget, når jeg optager her. Fordi der er den stuck på, ja, mellem 20 til 30 fps. Det har jeg sat den til, fordi jeg optager med flaps. Og hvis nogen spørger, så har jeg købt flaps. Jeg er ikke sådan en, der går ind til flaps, fordi der er noget. Jeg har købt det. Jeg kan bevise det, men jeg har ikke lyst til det, fordi så får jeg min e-mail, eller slash min fars e-mail, hedder det. For på det tidspunkt, der brugte jeg ikke min egen e-mail. så ja. Altså min e-mail, den er faktisk ret let at gætte, men altså. Ja.
Lad os smutte længere ned her og få kigget efter nogle people hello. Hvor er lyn den vej, tror jeg. Eller torden, for den tage skyld. Jeg har desværre ikke nogen sad. Men ja. Jeg ved heller ikke, vil I gerne se noget kit pvp inden for ever pvp af? For det skal jeg nok få sat op, hvis I gerne vil dem. Så det må jeg gerne skrive til andre, og masser af ting, jeg beder om i dag. Men det må jeg også gerne gøre. Det vil hjælpe mig. Det vil hjælpe mig meget. Men ja. Du er en lille vilde, Inva. 12 bounty, what? Jeg ved ikke, hvordan der bounty ting, ding, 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 er. Så. Men ja, den kunne jeg til, den kunne jeg til. Og den vil jeg dræbe. Let it go. Og intet ved godt. Men ja, det ville være ret godt, hvis jeg havde nogle bones lige nu, så jeg kunne få en hund. Så lad os håbe, der er noget i de her. Nej, de er taget, så der har været nogen her. Så skal jeg passe på dem. Jeg skal nok lige bruge dem med mit svær i hånden, så de ikke ved, hvad jeg har. Men jeg tror, de nok bliver bange nok. Jeg er fuld i jernarmor, hvis de ikke selv har det, for den sags skyld. Jeg ved simpel. Bounty has been set on Fleet's bounty. Nå, jeg mener, man kan... Jeg tror, det er et eller andet med at bet på folk, sådan så... Jeg better 100 på en eller anden, og så, får de vist det dobbelt igen, tror jeg. Jeg kan ikke tænke. Måske. Det må jeg gerne rette på, hvis det er. Jeg kan ikke tænke, men det må jeg da få tjekket. Men ja, jeg har begyndt på sådan en lille circular map. Jeg har ikke optaget, eller jeg har faktisk optaget en episode den fra. Den ligger sådan som en total backup, hvis jeg sådan mister lysten til at lige optage. Så smed jeg den op. Det er en gammel video, så ja. Den blev faktisk filmet helt tilbage, før jeg var flyttet. Som så, 2 måneder siden. men ja. Jeg skal ind til midten nu. Mit hjerte begynder at banke, fordi... Det gør det bare. Ellers her. Vi skal nok op til midten. Vi er 12 tilbage. Og jeg tror ikke, jeg kunne have fundet den. Da jeg ikke tror, der er noget. Der er heller ikke noget der til gengæld. Men en god idé er, at Visual Games altid holde øje med din ryg. Fordi... Ja. Bare hold øje med din ryg altid, fordi så... Skal lige se. Fordi hvis der nu kommer nogen bagfra, så har du altid øje på det. Så yes. Men lad os fortsætte. Jeg går faktisk ikke engang mod sporen lige nu. Jeg skal den her vej, hvis jeg skal mod sporen. Jeg er faktisk ikke helt sikker på, hvorfor den map det var. Men jeg mente, det var det der, hvor jeg skulle hoppe ned i vand i starten. Vi skal se, hvor hen er månen. Den er faktisk kun på vej op nu. Imod isilder. I østen er okay, det... A bounty of 10 has been claimed upon... Okay. Så det er faktisk noget af Aladdin. Bounty has been set on Shadow Machine, why? Så jeg får faktisk 15 point, hvis jeg dør. Ej, hvor fedt. Det er awesome. Jeg ser. Hvad er det her? Det er vist tæt ved spawnen, skal jeg se. Eller hvad? Jeg tror, spawnen er 0-0. Jeg er ikke helt sikker. Men hvad er det dernede så? Lad os da få tjekket det out. Indtil videre, der har jeg i hvert fald scoret nogle point ind, så uanset jeg dør, så har jeg fået ekstra mange point. Som er ret dejligt. Point er altid dejligt. Det er noget, jeg kan lide. Men ja, når jeg optager, så som regel... IP'en er beskrivelsen, og I er velkommen til at join. Men som regel, så når jeg optager herinde, så er det på 48. Jeg spiller 48 baner. Altså sådan en, hvor der er 48 i. Den tavle, den viser jeg nok efter der. En tavle, hvor der står lobby. Join lobby med 48. Noget i den stil. Altså på dansk, men ja. Jeg tror, der er nogen, der har været her. Det er der højt sandsynligt. Der er nogle timers deroppe. Den går jeg efter. Jeg tror buen og min bow skills. Eller papirer de? Nej. Jeg håber, de stopper lige sådan noget, hvor jeg bare kan skyde dem. Men jeg starter altid ud med at skyde, fordi det er nok bedst. Men ja. Lad os smutte derop og åbne dem lidt. Så hvis jeg kan nå reload chancene. Okay, jeg kunne ikke se dem. Mit hjerte banker. Det er hårdt, guys. Så er det bare at holde hovedet koldt. Og være klar på alt. Jeg ved, der er en bag mig også. Lå et fint stykke jern.
Åh, dejligt. Nå, nå. Så er det en, der sponsorer ting til mig nu. Igen. Ja, ja. Undskyld, jeg er stille lige nu, men det er fordi, jeg fokuserer på at skulle dræbe ham her, tinglingen. En pil. Lækker. Så undskyld, jeg ikke taler, men det er vildt, fordi jeg fokuserer på at skulle dræbe ham af Newben her. Og der er en bounty på 13, så jeg ved ikke, om jeg får Esther point for at dræbe ham nu. Han løber i nogle dårlige steder her. Det kan jeg da sige. Og ganske spise lige om lidt, så... Okay, hvis han hopper ud i havet, så er han virkelig dum, fordi jeg har brugt pil, og så er han død. Det er nok det, han gør. Og det der under træet, det er sådan et godt trick med, at du bare skal blive ved med at hoppe under det, og så løber du hurtigere. Så ja. Fik ham fandme. Åh, 2 diamanter! Yes, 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 yes! Åh, snap! Åh ja, jeg fik faktisk 13 ekstra point. 2 diamanter, ej hvor sygt. Ej, yes! De er svære tid, de er svære tid. Og tak til hvem end der, hvis de subscriber, så tak til hvem end der sponsorerede mig den der. Ja, jeg har så desværre ikke brug for den på det tidspunkt. Men tak, altså, det er bedre end ingenting. Og hvor det gyldent, hvor det gyldent øjeblik. Og vi er 10 tilbage. Damn. Okay, vi er faktisk mange endnu. Ej, hvor fedt. Jeg tør ikke rigtig løbe ind til midten, fordi jeg så ham der fuld jerngej. Så ja. Åh, jeg ryster sådan helt lige nu. Nå, fordi jeg er glad. Jeg er så glad. Okay, der er vist noget derovre. Jeg skal bare finde et hus med en crafting table. Ja, det var der jo herovre, det er rigtigt. Så det var Diamond Sword Time. Så nu skal du dø i helvede. Nikke. 2 skud, det må være nok. Okay, og hvor har blevet hoppet den anden af? Han gemmer sig lige der. Tøs. Yes! Og 4 diamanter! Oh shit! Guys! Sygt! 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 Oh yeah! Okay, og 6 iron! Oh, nu skal jeg skynde mig. Jeg skal ind og have kraftet sådan diasvær. Og det skal være omgående. Så find en crafting table, og det skal fandme være nu. Oh yes, yes, hus. Det kan kun betyde noget godt, og det er ikke så godt. Det betyder så ikke noget godt alligevel, så ja. Lad os tage en båd, og så sejle. Fuck, blev det af. Jeg har pile nok i hvert fald, det er noget, der kan siges. Okay, jeg fokuserer lige nu, guys, så undskyld for det. Ja. Fik ham. Oh shit, guys! 5 diamanter. Ah, snap. Jeg får da virkelig et sygt game. Og det bedste af det hele er det første, jeg prøver at tage her. Om der var intet crafting table her, som er ret dårligt. Men ja. Damn! Hvor mange point jeg har lige fået? 5, 5, 11, 21, 31, plus 13. Og så 69 også på et tidspunkt her. Ved hvad? Det her, det er sygt. Oh shit. Nå. Oh guys, man. Oh.
Guys, det her bliver nok en af de bedste games, jeg nogensinde har haft her på, på, hvad hedder det, Survive Games. Åh, shit, uanset hvad, så uploader jeg den her episode, uanset hvad, altså, det er sygt. Nu skal jeg se, der er noget hus dernede, der, tror jeg. Nope, det var det ikke. Så, lad os se. Åh, shit, mand, han ville da også gå, hvad, dum at gå ind i den der, hvad hedder det, ild. Okay, det er faktisk en ret lang episode allerede nu. Det ved jeg, fordi jeg kan se tiden ude i højre side. Jeg kan ikke lige vise jer den nu. Jeg lå der. Live game, og så står der tid. Så tæller ned. Og tæller sig ned til dead match. Så, altså det vel, kommer vi ned på 3 eller 4, mener jeg der. Så kommer der bare automatisk dead match efter et minut. Skal se, fik jeg nogle bones? Nope. Jeg havde jo plads til alt, så. Fuck. Har jeg nogen guldæbler? Det har jeg ikke. Men ja, guys, det her det er et virkelig, virkelig fedt game. Altså, jeg tør næsten op for alt lige. Og jeg har slet ikke engang brugt belighter. Det er bare boost skills, det her. Hvis jeg havde en saddle, ikke også, guys. Hvor ville det se fedt ud, at jeg bare redder rundt på en hest. Jeg skal se, er det her imod midten? Det er det i hvert fald. Jeg tror faktisk, det her oppe midten er. Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror faktisk, det er. Ja, det burde det være. Eller er der bjerg lige om bagved? Og det tror jeg også gerne op på. Og snap. Så lad os se. Jeg har masser af sticks. Jeg har i hvert fald til over en stikpil, og det er mere end nok. Jeg tror faktisk godt, at jeg har en mulighed, stor mulighed for at kunne vinde den her. Det var den forkerte. Okay, jeg er ikke helt sikker på det her oppe, den er. Nej, midten er jo derovre, det er rigtigt. Jeg tror, midten den plejer vist at være på 0-0. Dog er jeg ikke sikker. Jeg skal se her. Ikke nogen bagved. Godt gå op her og så kigge. Så her, okay. Hvad er det? Okay, det er faktisk ved 3 personer tilbage. Så lad os se, der er ingen navn der. Så 10 minutter til that match, guys. 10 minutter. GG. Kom nu. Crafting table. Jeg vil bruge for en crafting table. Det er noget, jeg har brug for. Så har jeg faktisk næsten nok til et par diamantsko. Ja, det er herovre med den her. Så har jeg næsten nok til et par diamantsko bagefter. vi skal se. Er der nogen derop? Du ser ikke sådan noget. Jeg håber virkelig, der ikke er nogen, fordi så kan jeg bare løbe ind, craft, og så... Ja, så er jeg good to go. Men så må jeg da håbe, at folk ikke pvp'er lige nu. Fordi det vil være virkelig, virkelig, virkelig nederen. Og skulle forsøge på at crafte et diamantsværd midt i en deathmatch. Så jeg har ingen æbler for den sags skyld heller. Så jeg ved sgu ikke, hvordan det her kommer til at ende, men jeg tror, det ender godt. Det kan kun gå godt. Eller det kan faktisk godt gå dårligt, men altså den her episode, den er bedre end nok jo. Altså, lige før man bliver tændt af det. Min lige så meget derfor. Nope. Not sure. No. Midt, hvor er du, når jeg skal bo der? Du burde være lige herovre. Please, sig du er, please. Mit hjertebanker. Ej, det er ikke engang midten. Shit. Guys, der er en dernede. Full young guy. En dernede. Full young guy. Ah, shit. To gange full young guy. Hvad for tvær har ham der? Jeg skal se. Han har et jernsvær eller diamantsvær. Okay, nu skal jeg bare ikke dø. Jeg har en masse diamanter. Vi er 3 tilbage og fuld jerngej. GG. Jeg går ned og så prøver jeg lige at sætte ild til ham, men jeg ved ikke om jeg kan nå. Det kan nok ikke. Jeg står der en croucher. Lille tips. Okay, nu skal jeg fucking regen. Okay. Lad os se, om jeg kan nå det. Okay, så er der disse her. Okay, jeg er good to go, guys, jeg er good to go.
Undskyld, jeg taler lige, men det er virkelig, virkelig vigtigt for mig, synes jeg. Okay, lad os høre. Ingen ekstralighter, men jeg har en bue her. Jeg spiser lige guld af det her. Nå, men guys, tak fordi I gad os med. Det her, det var nok den bedste episode hittil. Hvis jeg havde vundet, så var det den bedste. Men ja, mange tak fordi I gad os med. Smid gerne et like for den her. Jeg håber, vi kan nå op på 20 likes. Jeg tror godt, vi kan. Men ja, ellers så mange tak fordi I gad os med. Hej hej.